favorit i Totalisatoren med program nummer 5, Daytona. Men vær sikker på, at der er 10-11 andre konkurrenter, der vil være med til at slås om sejren her. Her kommer Grand Prix 2019, Tuborg Jysk 4-års Grand Prix. Der går det afsted. Dixon Shadow åbner hårdt. Det gør også 5 Daytona mellem heste 3 Dream Korsgaard. Morten Juhl trykker på speederen ud i banen med 6 Dixon Shadow og får måske også længden på 5 Daytona. 5 Daytona forsøger, men 6 Dixon Shadow den hurtigste. Indvendig et dumbo med for Gordon Dahl. Det er også, den blev sat af 5 Daytona. Men Dixon Shadow, han vil til spids Morten Juhl, og nu sidder han der med Gordon Dahl i ryggen med et dumbo. Han har ikke opgivet sit forhavne endnu, Sten Juhl. Nu kommer han frem en gang til på 6 Dixon Shadow. Der blev han nødt til at slippe spidsen, og 5 Daytona-favoritten sidder nu på spidsen der fremme for Sten Juhl. Daytona er altså i spids og åbner altså stenhårdt i 15 fart de første 500 meter her, med nu er 6 Dixon Shadow nærmest. Så positionerer de sig dernede af indvendig i banen. Et dumbo på tredjepladsen. Jeppe Juhl forrest i anden spor med program nummer 1. Med program nummer 3, Dream Korsgaard. Vi har 2 Dortmund siddende i helt perfekt position også. Derefter 4 Diamant Østervang. Men Daytona, favoritten, den sidder på det der fremme i øjeblikket. Og der er åbenbart respekt, for der sker intet i øjeblikket ud over Sten Juhl. Han stryger tempoet. Med 5 Daytona fortsat foran 6 Dixon Shatter. Udvendig 3 Dream Korsgaard. Skulle vi ikke lige varme lufferne, mine damer og herrer, tage imod det her felt? Og lad os så høre, vi rigtig mange i Aarhus i dag. Tak skal I have dernede med 5 Daytona klart til at tage hul på den sidste omgang. 3 Dream Korsgaard udvendig. 2 Dortmund har fået et helt perfekt løb for Mark Bæk Nielsen indvendig. Der sidder 6 Dixon Shadow. 1 Dumbo udvendig. 4 Diamant Østervang. Så har vi 10 Don't Pay the Ferryman. Do It Mingus nummer 8 sidder derefter. Donatello Garbo. 9 Diablo Borg. Bæreste nummer 7 Da Vinci Peak. Indvendig slutter nummer 12 Diamond Is Rough. Ja, det er det alle sammen, hvor vi fik en galop for 10 Don't Pay the Ferryman, der faldt ud af feltet her ned ad den bagerste langside. Daytona er klar til at tage imod Dream Korsgaard, der går tættere op for Jeppe Juhl endnu en gang. Indvendig 6 Dixon Shadow, 2 Dortmund smyger med. Indvendig er den der også 1 Dumbo hele tiden, 4 Diamant Østervang. Donatello Garbo forsøger også at køre i position, men han holder stenhårdt tempo der fremme med 5 Daytona. 5 Daytona er udvendig 3 Dream Korsgaard, 6 Dixon Shadow, 2 Dortmund kommer nu for Mark Bæk Nielsen. Mark Bæk sender afsted i tredje spor med Dortmund. Dortmund kommer i tredje spor, indvendig kampen med ud også 1 Dumbo. Længe ude Kenneth Andersen med 4 Diamant Østervang, men han forsøger at køre væk Sten Juhl med 5 Daytona. 5 Daytona førende her i Grand Prix Tuborg Jysk 4-års Grand Prix. Er han der virkelig igen Mr. Grand Prix, eller kommer der nogen og fanger den? Masser af hester angriber op mod målstregen. Dream Korsgaard. Dumbo kommer helt ud i banen for Gordon Dahl. Der er mange med i kampen. Det er Daytona. Han er der, Grand Prix-manden Sten Juhl. Daytona!